Hej alle sammen og velkommen til en video, jeg virkelig ikke har glædet mig til at lave. Fordi i dag der skal jeg give min søster lov til at bestemme lidt over min dag. Jeg må nemlig kun sige ja til Naja hele dagen i dag. Jeg garanterer, at den bliver sjov. Jeg ved alt, hvad der skal ske, og det bliver mega sjovt. Og jeg ved bare, det er sådan noget mega nederen, noget jeg skal. Og også andre bliver det sjovt. Du ved godt, jeg kommer til at hade dig i dag, ikke? Ja. Det er derfor, jeg ligesom gør det herinde. Du skal nyde dit sidste gram. Jeg må jo kun sige ja til dig hele dagen. Og jeg ved, du har forberedt lidt. Det har jeg. Og jeg er mega bange. Det skal du også være. Er der sådan et sted, vi er på vej hen til lige nu? Ja. Er der? Nej, er vi allerede i gang? Ja, skal jeg Er bare vi- starte med at sige det? Jeg tænkte på, om du ikke vil lave en hotdog til mig. Det lyder da mega nemt. Vil du godt lave en hotdog til mig? Jeg vil gerne lave en hotdog til dig, ja, Naja. Kunne du godt tænke dig at lave en hotdog til mig i en